Hej, I ved, hvordan jeg lige har lavet min Minecraft-film. Det kan I faktisk se. Så ja. Så ja, hvis I sådan bare prøver, så det er nok føre sig en YouTube-kanal. Og så nu vil jeg vise jer min familie. Og vi har en pusse, 2 æbletræer, gynge, mit andet æble. Den kan jeg sætte derhen, er mit kompagni. Og her lå min lille, og så ja. Så jeg har der ind til babygyngen bare. Og her er der et fodboldmål. Så ja, her er der lidt lande. Og alle planterne som lidt lavet. Og hvis I godt bare på YouTube, så kan I blive. Ja, det var fedt, ikke? Det.